Velkommen til videobloggen. Vi har besluttet at udvide, så ikke nok med at vi skyder lidt, så har vi tænkt os også at lave et madprogram. Er det så ikke helt rigtigt? Det jeg har fået fat i, det er, at jeg har fået fat i noget pulver, så vi kan lave ballistisk gel. Så vi altså har en mulighed for at skyde projektiler ind i ballistisk gel og se, hvordan de opfører sig. Altså det er jo sådan et ønske, jeg har haft lige siden jeg har set det på Mythbusters og alle mulige andre YouTube-videoer, hvordan sådan et projektil det opfører sig, når det rammer sådan noget ballistisk gel. Så jeg har prøvet at se, om man kunne finde et eller andet opskrift på det. Jeg synes, det var enormt besværligt. Men nu har jeg endelig fundet noget, som er sådan en færdiglavet dims her. Og så har jeg taget remedierne med ud i køkkenet. Det tager et par dage at lave. Altså det er ikke arbejdet i det, men det skal altså stå og køle. Men man snakker om, at man laver normalvis det, vi skal bruge her, det er sådan det, der kaldes en 10% blanding. Og en 10% blanding, den anvendes primært til sådan helt almindelige projektiler. Du kan lave det, der hedder en NATO 20% blanding, som stopper lidt mere, altså som simpelthen har noget mere gelé i. Men det her, det bliver sådan den her helt traditionelle standard noget, og så vil vi prøve at se ude på skydebanen, hvordan sådan et projektil det opfører sig, når det bliver skudt ind i den her, og vi vil skære det i stykker. Altså alle de der andre ting, jeg har set, men vi skal prøve at lave det selv. Du skal bruge et køkken, fordi vi skal altså også bruge noget blus på et eller andet tidspunkt og sådan noget, og så et køleskab. Så hvis du er sådan i bad standing med sådan din ægtefælle, så er det muligvis en god idé at sende vedkommende ud, hvis du nu har brugt ovnen til at tørre patronhylster eller alt muligt andet i, når du genlader. Så bare lige sådan en lille advarsel. Jeg har taget remedierne frem. Vi skal selvfølgelig bruge det her ballistisk gelpulver. Så skal vi bruge en gryde, fordi det sidste, der skal ske, inden vi hælder det i formen, det er, at det skal varmes over vandbad. Det må ikke blive mere end 55 grader varmt, så derfor så har jeg også taget stegetermometeret frem. Og så skal vi jo bruge selvfølgelig en skål til at blande i, og så skal vi bruge decilitermål, og så en røremaskine ligesom til at prøve at få blandet tingene sammen. Når vi skal røre det over vandbad, jamen, så bruger jeg bare en af risen her til at røre. Der skal man røre forsigtigt, det er egentlig bare for at få luften ud. Så hele processen det er, at først så har vi noget koldt vand. Jeg har hældt 1,9 liter koldt vand op i den her gryde, fordi der er egentlig ikke nogen grund til, at I ser mig forsøge at tælle til 19 med et enkelt decilitermål. Jeg havde ikke noget, der var større. Så det har jeg tænkt mig at hælde op i den her, og så har jeg tænkt mig at tage 2,5 deciliter, de her 240 milliliter fra den der, men det er cirka 2,5 deciliter, så det skal nok gå. Og så har jeg tænkt mig at hælde det op i den her form. Jeg havde ikke sådan en brødform, så jeg har været nede og hente hos den lokale pusher, Alstrøm. De har sådan en her til 40 kroner. Den er silikone og alt muligt andet mærkeligt. Når vi hælder i, så er anbefalingen, at man sprayer et eller andet i her. Jeg tænker, jeg vil prøve at bruge sådan noget husholdningsfilm, så jeg kan ryste den ud sådan nogenlunde fint. Jeg har sådan prøvet at research lidt på, hvordan ser det her sådan noget ud, hvad skal det gøre, sådan noget. Den skal være cirka 30 cm lang, så det er den her, og så sådan en 10 x 10 cm. Det er sådan her, den her form er det tætteste, jeg har kunnet finde. Altså, man kan formodentlig bygge et eller andet selv, hvis man lige er lidt handy med et par plader træ eller et eller andet også. Men jeg tænker, prøv at høre, det skal nok gå. Man skal prøve at ramme nogenlunde midt i. Når den ekspanderer, jamen, så skal man sikre, at den ikke ekspanderer ud af siderne og sådan noget. Så den egentlig har nok masse til, at det ligesom kan nå at løbe energien af sig, ikke? Også, så den ikke skyder helt igennem og sådan noget. Så det er egentlig tankerne bagved det. Men altså, det skulle være en forholdsvis simpel øvelse. Altså det får vi jo så se, når jeg er færdig, om det her det overhovedet dur til noget, og om skydebanen, om det bare er sådan en omgang gelé, man kunne lige så godt have købt op på supermarkedet. Men vi prøver lige at blande det her. Det er sådan noget pulver det her. Jeg har simpelthen ingen idé om hvad det er. Jeg har prøvet at kigge på, om man kunne lave med husblas og alt muligt andet mærkeligt. Men langt om længe, så fandt jeg altså i en butik i Sverige, så fandt jeg lige det her. Når man må gå rundt og kigge nogle gange og sådan noget. Vi er ikke ret gode til at finde ting, så jeg skal altså gå rundt 3-4 gange, før der er et eller andet her. Så det er sådan noget pulver her. Så det er vist cirka 1 deciliter. Så tager vi lige en ny deciliter her. Godt. Og så skal vi bruge en halv. Den er herinde på den her side her. Vi har brillerne i panden, så vi kan se, hvad det er. Så en halv deciliter. Ja, sådan.
Godt. Og der har vi så brugt cirka en tredjedel af den her, ikke? Og så der er cirka til 3 i sådan en. Så mit gæt er, med prisen på det her, så kommer de sådan til at koste, de kommer cirka til at koste 100 kroner stykket, ud over den der tid, jeg bruger på det. Min timeløn er jo simpelthen uvurderet. Så væk med dig. Og så bruger vi lige lidt larm her, så prøver vi lige at blande det her op, og så ser hvordan det går. Det her, det skal egentlig bare blandes op, så der ikke er klumper i det længere. Det bliver sådan noget gulligt noget. Og prøv at se, om ja, vi giver lige fuld gas her. Det er slet ikke tid til at vente på. Det skummer godt op, det her, kan jeg sige. Ja, så er der i hvert fald også skum nok. Det havde været den velskænkede fadøl. Jeg skal lige prøve at se, om vi kan prøve at se noget af det her. Vi se her med masser af skum på og sådan noget. Det bliver sådan en, det er ikke til at se det her, men det er sådan en lidt en gullig væske og sådan noget hernede af. Så det er. Vi prøver lige at stikke fingrene ned i, fordi så kan vi lige mærke, om der er stadigvæk masser nede i bunden af det her snaskasse. Det er vi simpelthen nødt til, at fortsætte med lige her. Ja, det hjælper på det. Lige så stille. Der er en lille smule stadigvæk tilbage. Der er en lille smule tilbage. Ved du hvad, det her, det prøver vi simpelthen at se, om ikke går. Det er første gang, vi laver det, så vi prøver at se, om det ikke, det skal nok lykkes. Nu er der simpelthen enormt meget skum på, så nu sælger vi det ind. Det skal stå 2 timer inde i køleskabet, og så skal det over det her vandbad, så der er ingen grund til, at de står her og venter i 2 timer. Det kan jeg godt gøre selv. Den her proces, når det står derinde, den kaldes blooming, bare lige til dem, der sådan er lidt teknisk interesseret. Så håber jeg på, at det her skum, det falder ned, og jeg håber på, at det kommer til at se ordentligt ud. Og så ses vi om et par timer, ikke også? Og så skal den over et vandbad. Jamen, velkommen tilbage. Der er nu gået 2 timer siden jeg har sat blandingen i køleskabet. Den står herinde. Jeg har været inde og kigge til den flere gange. Altså sådan er det. Det er ligesom når man bager eller sådan et eller andet. Også. Man skal lige se. Jeg har snydt, og så har jeg sat en gryde vand op at koge her, så I ikke skal vente på, at jeg står og kigger på, at vand begynder at koge. Så har jeg gjort min form klar herovre. Ja, jeg har prøvet at hælde 1,9 liter vand op i den, for at se, at det virker. Der er ingen grund til det. Det koger mere end højst nødvendigt. Det skal bare være lunt, jo. Ja, det må være godt nok. For lige at se, at jeg kan hælde 1,9 liter op i den. Det skal nok passe, at så svulmer det lidt med det der gelatine og sådan noget. Så det er jo ud over kanterne og sådan noget. Men under omstændigheder, så kan der lige nøjagtigt være 1,9. Der kan nok være 2 liter i den her. Jeg har haft store problemer med det her med bageformen, fordi når jeg sidder og
regner volumen ud for de mål, de har givet mig, så stikker det fuldstændig af. Altså det passer simpelthen ikke. Sådan en 2 liters form, den passer med 3 liter, hvis jeg ganger højde, bredde og længde og sådan noget. Men lad nu det ligge. Jeg har fundet den her. Jeg har testet, at det virker og sådan noget, ikke også? Så det er ikke helt skævbenet. Jeg stiller den her ned i vasken herovre, fordi vi gider simpelthen ikke, når jeg spilder, og så have det her løg ud over. Det er nemmere at gøre rent ned i vasken. Sådan er det bare. Godt, jamen så skal vi have vores gelatine inden fra køleskabet. Når vi er færdige med det her, og den her blanding, den er sådan begyndt at blive sådan en lille smule stiv. Jeg kan ikke hælde den helt nok, men den er sådan begyndt at stivne en smule her, sådan noget. Så ideen med det her vandbad, det skulle altså være at få luften ud af den. Jeg tror, jeg skruer en lille smule mere ned af det her. Så nu prøver vi at se. Jeg har testet det også med vand, og så se, at det her det skulle kunne. Så skal man røre forsigtigt det her. Og nu sætter vi lige dig ned, så vi kan se, hvor varmt det bliver. Det må ikke blive over 55 grader. Det er ligesom det, der står. Nu kører temperaturen i hvert fald nedad. Så måleren virker. Det er jo altid noget. Og så gælder det jo om at få det her vandbad. Hvis I arbejder med husblas eller sådan et eller andet, så er det det samme. Det er det samme princip som det. Så har man simpelthen det her vandbad. Og ideen skal være at få luften ud af det. Så nu er den ligesom blumet, blomstret. I don't know. Jeg synes måske det er lidt, vand bobler lidt over hele siden. Det er der altså ikke noget at gøre ved her. Det er simpelthen så tæt det her. Så det var lige det bedste jeg kunne finde. Skal jeg prøve at bruge mere ned? Er det det der hjælper eller hvad? Godt. Men det her det tror jeg tager et lille stykke tid. Så jeg prøver lige at klippe et par gange her sådan noget, så I ikke skal være med til den kedelige del af festen, hvor man bare står og venter på, at det her det bliver varmt. Jamen, velkommen tilbage. Jeg har skiftet til en større gryde. Jeg synes simpelthen ikke, det gik hurtigt nok, sådan cirka halvvejs igennem. Har jeg været i gang her en god 20 minutters tid eller sådan noget, og jeg har nu en temperatur på 43-44 grader eller sådan noget. Jeg synes stadigvæk, der er meget sådan skum på toppen. Men det er formodentlig ligesom at lave andre former for opskrifter. Man er nok nødt til lige at prøve et par gange, indtil man sådan ligesom får teknikken i det. Så tænker jeg, nu er jeg ved at være så utålmodig, at nu gider jeg jo simpelthen ikke længere. Så nu tager jeg simpelthen det her og hælder over. Den her lidt større gryde, jamen kan jo simpelthen bare komme lidt mere overflade, der kan varmes op. Så jeg tænker, det var måske en bedre idé, men jeg var lidt bange for, om det her det så bliver for varmt for hurtigt, eller hvad det var. Det synes jeg ikke, det gør. Nu har jeg målt temperaturen på det, og sådan noget, det ser fint nok ud. Så har jeg lidt en overvejelse om, skal jeg sige det her? Altså, og det tør jeg ikke rigtigt, fordi så tænker jeg, at sigen vil bare danne flere luftbobler derinde, og ideen med det her med at koge det op, det skulle være, at man fjerner luftboblerne i det. Det skal selvfølgelig være så homogen en masse som absolut muligt. Så tænker jeg egentlig, at jeg er meget forsigtigt. Det er nok lidt ligesom at have med, der kommer damp dernede, det er faktisk varmt for. Det er da godt, jeg ikke har pik ud for fingrene, fordi så er det da gået helt galt. Jeg tænker, at det her det er nok lidt ligesom at arbejde med sukker og sådan noget. Man skal nok passe lidt på, fordi det der det er nok klæbrigt. Så stillede min form herned, har som sagt fyldt den ud med husholdningsfilm. Og nu er jeg simpelthen bare lige så forsigtigt hælde det i. Når det er hældt i, så skal den 36 timer i køleskabet, og så skulle den sådan set være klar. Når den først har været de 36 timer i køleskabet, jamen så skulle man egentlig kunne opbevare den bare ved almindelig stuetemperatur. Så det bliver spændende. Jeg har ikke lige nogen planer om, at lige nøjagtigt efter 36 timer, så skal jeg ud og prøve at se, om det virker eller hvad. Så den skal lige også prøve at stå ved stuetemperatur for at se, hvordan det virker. Men nu prøver jeg at hælde det i. Der er stadigvæk, som sagt, altså en del skum på toppen af det her. Så det er jo sådan lidt spændende, hvordan det her det kommer til at virke. Men fint ser det ud. Skal jeg sætte den? Jeg prøver så mange overvejelser, om man skulle gøre det ene og det andet og det tredje, og prøve at filtrere og gøre ting og sager. Altså nu har jeg fulgt opskriften, så det syder af fusel, det bobler og gær. Det smager som revpis og terpentin, eller hvordan det er nu, sangen den lyder og sådan noget. Det lugter faktisk ikke noget som helst det her. Jeg har kun haft M-hætten kørende derovre, fordi jeg gider ikke at have hele hytten dampet til af det der kogende vand. Og det her det er jo så moment of truth, om jeg har bare målt semi-rigtigt på det her.
på den her form. Det ser altså meget rigtigt ud, det her. Altså det er helt klart, væsken er helt klar nede i bunden. Selvfølgelig en lille hældning på min vask her, ellers kan vandet jo selvfølgelig ikke løbe ud. Så spørgsmålet er, hvad jeg gør nu her, fordi, skal jeg lige prøve at se. Jeg kan bære den her op. Det er selvfølgelig brandvarmt det her, ikke? Så det er selvfølgelig også rigtig hyggeligt at ligge og balancere rundt med sådan her. Jeg kunne selvfølgelig lige gøre sådan her. Så kunne det være, at det er sådan noget. Ja, altså der er en lille smule, stadigvæk skum. Altså, man må se noget af det her skum hernede. Der er noget af det her skum. Det ser altså ud som om det her det er kun på overfladen. Og det her skum, det størkner altså forholdsvis hurtigt. Og bliver sådan ret klædt og irriterende. Så det er skyller lige skålen her lynhurtigt. Så er den klar til at ryge opvaskemaskinen. Ja. Jamen, så er det jo egentlig bare at balancere herligheden ind i køleskabet. Og så få ryddet alt det her op og sådan noget. Det skal jeg nok lade være med at besvære jer med. Ja, spændende ser det ud. Altså det ser rigtigt ud. Den er helt klar hernede under. Den er altså helt klar. Den er fuldstændig klar hernede. Det ser helt vanvittigt godt ud. Ja. Skal vi lige prøve at mærke på det? Nej, det er ikke. Der er ikke noget af det koger. Hold kæft, hvor er det klæbet, mand. Nå. Yes. Nå, men prøv at vi se om det her, det er jeg lidt usikker på det her. Jeg tror faktisk, jeg vil gerne have det der til siden alligevel. Fordi hvis der nu er et eller andet her, så. Den er helt klar hernede. Det er ikke. Det er den altså. Nå, I kommer lige hen og kigger her. Jeg prøver lige at tage kameraet hen, så I lige kan se her. Så må I lige bagover her. Og så ryger den så i køleskabet lige bagefter. Så har jeg selvfølgelig ingen idé om, hvordan det er, der sker. Men nu kommer jeg lige med den her. Nu er det her. Fuldstændig klar. Alt det der dernede, det er det, I kan se fra selve husholdningsfilmen. Så tænker ja, det er nok meget godt. Så hvad gør vi lige her? Vi tager nok et skærebræt og stiller den ind på. Gør vi ikke? Vil det ikke være klogt lige at have sådan et skærebræt? Så den ikke sviner det hele herinde. Og så tager jeg et eller andet i bunden. Det gør jeg lige. Så. Sådan. Nå, skal vi hjemme bag til drengene. Vi vil balancere det her. Ja, det er selvfølgelig klart, at det kan man ikke. At den er altså også fyldt til randen, den her. Det må man altså bare sige. Okay. Det her, det kommer vi til at rydde op på bagefter her. Og den skal højt op. Så. Godt. Ja. Lidt svineri, det må man forvente. Jeg skulle nok ikke have fyldt den så meget. Man kan jo ikke lade være med at bruge det hele. Nå, men 36 timer. Så ses vi igen. Hej. Jamen, man kan kalde mig mange ting, men tålmodig, det er ikke en af mine store dyder. Jeg er så til gengæld vældig ihærdig, så jeg bliver gerne ved til at få et eller andet resultat. Men der er ikke gået 36 timer, mens geléen den har været i køleskabet her. Der er gået lige omkring 24 timer, men nu tænker jeg har været inde og sådan og prikke til den nu af et par omgange. Så tænker jeg, nu tror jeg godt, at vi tør tage den ud. Så lad os se, hvad det er herinde. Jeg havde jo til at starte med, så havde jeg jo lagt sådan noget film i. Sådan noget husholdningsfilm, for ligesom at tænke, men så kunne jeg lettere få den ud. Det er en dum idé. Det kunne jeg konstatere. Jeg var simpelthen nødt til, inden for sådan den første halve time, hvor jeg kan kigge ind i det, at det der husholdningsfilm, det begyndte at svæve op inde midt i geléen her. Det duer jo selvfølgelig ikke. Så ja, det måtte jeg jo så pille ud. Ja, det var lidt en gentagende oprydning af køleskabet, men sådan er det. Det her, det ser faktisk rigtig godt ud. Jeg tænker, at hvis man nu masserer den lidt her rundt i kanten, jamen så tror jeg, man kan få den ud. Ja, den slipper faktisk fint. Lad os lige prøve at se her. Ja. Jamen, det her, det er jo så det færdige resultat af indsatsen over et stykke tid i går. Så
Ja, ballistisk gelé. Det ser godt ud. Sådan, smæk for skillingerne. Jamen, det skal vi ud og prøve ude på skydebanen. Ja, men nu er sandhedens time kommet. Nu skal vi sådan rent faktisk prøve at sætte et skud i det her gelé. Jeg må erkende, at selvom jeg har taget det ud for 24 timer siden, og det skulle kunne holde sig ved stuetemperatur, så den her halve time, jeg har brugt på at stille det her op, den gør altså, at den bliver sådan en lille smule klæbrig og blød og sådan noget. Så jeg tror, hvis man skal gøre det her normalvis, så skal du ikke gøre det i cirka 30 graders varme nede i et hul på en skydebane her. Men det jeg har gjort, det er, at jeg har taget noget jagtammunition. Det her, det er noget af det her blyfri, som Sonic Nielsen laver. Og der er simpelthen ikke andet at gøre nu, at nu har jeg prøvet at indskyde og prøve at se, hvor det er, den rammer hen. Men altså sådan en riffel her med et 4,5x14 kikkertsigte på og alt muligt andet mærkeligt, det er ikke rigtig ideelt. Men jeg vil jo gerne prøve at have så lille en afstand på det her, så jeg får det så plant som muligt. Så here goes. Ja, der må man erkende, at det der med at se, hvordan den her projektil, den ekspanderer, ikke også? Det kommer ikke til at ske. Altså, den der blok gelé, den har jeg i hvert fald ramt, den er væk nu. Det må man sige. Ved du hvad, det var eksperimentet med at lave ballistisk shell. Jeg tror, at jeg prøver lige et par gange til, og måske laver en lidt større klump, fordi den her, den forsvinder i hvert fald i løbet af no time. Nå, men nu har vi prøvet. Ja, men if at first you don't succeed. Lad os lige se på battle damage her på det her. Det er jo godt, vi har haft skiven igennem. Altså, du kan se, det hernede, den her ramt, så den er i hvert fald ekspanderet, og den er også kørt tværs igennem den der blok. Og den er nok lidt at betragte som ren vand. Altså, det har simpelthen ikke været godt nok, det her. Den skal jeg godt nok have væsentligt mere afkølet. Men prøv igen, det skal jeg, det er helt sikkert. Der ligger i hvert fald lige sådan en stump gelé her. Så det er sådan set, hvad vi har. Den er altså også rimelig blød. Det burde man kunne have forudset. Der er kloge mennesker, der har sagt til mig, at hvis det bliver ren vand, så eksploderer det bare. Det har det så også gjort. Men under andre omstændigheder, så kan man se også lidt heroppe. Jamen, den har simpelthen ekspanderet sådan noget. Så et eller andet sted herinde, der ligger resterne af det her messing. Nå, jamen, tak fordi I kiggede med.